Velkommen her til Vestergaard. Vi driver plantavlsbrug her med 360 hektar. Vi dyrker. Vi har et maskinfællesskab med en nabo, der har areal tilsvarende. Vi har hovedvægt på kartofler, 90 hektar, og derudover så har vi vorbyg med til malt, hvede og ro, og frøgræs og raps. Sidste år der prøver vi med Blue End, hvor vi laver noget forsøg, hvor at vi prøver Blue End i sorter med høj endbehov og sorter med lav endbehov. Vi fandt, at vi fik en gevinst ved at bruge Blue End i sorter med høj endbehov. Blue End, det er en bakterie, som man kan sprøjte ud over en voksen afgrøde, og i det her tilfælde her, der er det så en kartoffelmark. Efter den er udbragt, så bliver bakterien optaget af plantens blad. Som planten vokser, bliver bakterien opformeret og følger med ud i nytilvæksten. Det, den gør inde i planten, det er, at den omdanner luftens kvælstof til plantetilgængelig kvælstof. Og vi ved jo altså, at jo mere kvælstof en plante har til rådighed, jo større er udbyttepotentialet. Vi ser ind i en fremtid, hvor vi har færre plantevandsmidler til rådighed, og hvor der også bliver i hvert fald ikke mindre fokus på kvælstofgødningen. Og her ser vi hos DLG biostimulanterne som en god ekstra ting at tilbyde til landmændene, fordi de jo hverken går under plantevandsmidler, og det er heller ikke gødning, men de er jo i stand til at stimulere plantevæksten, og hvis vi snakker om Blue End, så er de jo med til at hente de her kvælstof ned fra luften og give direkte til planterne, uden at der kommer spild eller udvaskning. Sidste år kørte det her Blue End ud i kartoflerne, og vi fik cirkus 5 tønder stivels mere end per hektar, så det er små netto 3.000 kroner. Ligesom Jens Ejner har testet Blue End på sin egen marker, så har vi også i Corteva testet produktet, inden det kom på markedet. Og vi har testet det i Nordeuropa, og i alt så har vi testet det i 32 forsøg. Og i 26 af forsøgene, der var der klart mere udbytte, og det mere udbytte, det var i gennemsnit på 2,5 tons kartoffel. De biostimulanter, vi gerne vil forhandle hos DLG, det skal være nogle af dem, som er afprøvet i praksis, i forsøg, og så helst så tæt på hjemme som muligt, det vil sige gerne i Danmark, og selvfølgelig også rigtig gerne de her landmandsafprøvninger. Ligesom her hos Jens Ejner, hvor vi er på besøg i dag. Han har jo afprøvet Blue End sidste år i sine kartofler med rigtig gode resultater. Vi har prøvet igen i år, hvor vi har behandlet 30 hektar med Blue End i sorter med højt endbehov, og så er vi jo lidt spændt på at se, om vi kan få noget gevinst i år. Blue End bør med fordel udbringes fra begyndende rækkelukning, det vil sige, at den mark, vi står i lige nu, der kan man med fordel køre med Blue End. Fordelen ved at køre Blue End ud så tidligt som muligt, det er, at jo tidligere man kører det ud, jo længere tid er der til, at kartoflerne stopper sin vækst, og det vil sige, at den her proces med kvælstoffiksering, den kan få lov til at løbe lang tid, når det bliver udbragt tidligt. Hvis du vil vide mere om Blue End, kan du se nærmere på vores hjemmeside, eller du kan kontakte din lokale DLG-afdeling.